Ja, det her er jo landstævnesangen, og i dag er der 121 dage til årtiets største begivenhed på Sydfyn, nemlig det store DGI-landstævne. Og det kommer også til at foregå rundt omkring Svendborg, og et af de steder, hvor der bliver rigtig meget gang i den, det er jo i Ollerup. Og derfor har jeg her til morgen fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen til Uffe Strandby. Mange kender dig jo nok som tidligere forstander ude på Gymnastikhøjskolen, men du er faktisk direktør i Just Consult, som er din egen virksomhed. Ja, det lyder voldsomt, men det er ejerledet virksomhed, som jeg stiftede efter, at jeg valgte at sige tak til Gymnastikhøjskolen. Og du er blevet ved dit fag, men nu hjælper du bare så mange forskellige med at komme videre med store projekter. Ja. Og et af de helt store projekter, der jo har været en stor del af liv, det er Gymnastikhøjskolen i Ollerup, der jo faktisk har en helt speciel landstævnehistorie, for det var jo der i 1935 var det, som nogen kalder for Ollerup-Olympiaden. Ja, det er korrekt. Det var ikke det første landstævne i DG's historie, men det var det landstævne, hvor man løftede det til større højder, både hvad angår aktiviteter og underholdning og i forhold til deltagerantallet. Så det var første gang på Sydfyn. Og det var jo Niels Bugge, der var ved roret dengang, og der skulle tingene jo være store og prængende og imponerende. Og faktisk så gik man jo altså ikke i små sko, man kaldte det for den nordiske olympiade. Ja, det er korrekt. Og kongefamilien var inviteret, og der var fra hæren deltagere, officerskorpset, der var politikere i stor stil og kulturpersonligheder. Det var lagt rigtig stort op. Nu har du været i mange år på Gymnastikhøjskolen. Jeg kan ikke lade være med at tænke, at det er også noget af det der historiske vingeshus, man sådan lidt kan mærke det der med, at altså, det er ikke bare en Gymnastikhøjskole, det er et sted, der sådan i mange, mange år har været kernen af det handler om. Fællesskab og lave noget sammen. Det drejer sig om at præge folk, give dem gode oplevelser og lade dem opleve fællesskabet og samværet. Ud af det fællesskab, ud af det samvær, der dannes der altid noget godt. Og det skal være godt at være menneske. Vi skal mærke, at vi lever, og vi skal have det godt. Og det, vi skal snakke om her til morgen, jamen, man kunne nærmest, hvis det var sådan en fest, kalde det for et pre-party. Fordi det er noget, der starter, inden sådan det store landstævne for alvor går i gang. Det er korrekt. Det er sådan, at her er der et ekstra tilbud. Hvis man er tilmeldt landstævnet, så kan man allerede fra den 27. Det er mandag den 27. og så de tre dage, der er inden selve landstævnet starter, kom til Ollerup og bo på skolerne derude, og så deltage i aktivitetstilbuddet. Og vi skal høre meget mere om, hvad der er at byde på i Ollerup-dagene lige om et øjeblik. Inden der er der mere end god musik her fra Mino Carpe. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Uffe Strandby, der hjælper os med at varme op til landstævnet. Det er om 121 dage, at det store landstævne går i gang. Men allerede nogle dage inden da, ja, der er I jo altså i gang ude i Ollerup. Hvad er det, der kommer til at ske? Jamen, det er simpelthen et tilbud til de, der ønsker at deltage i selve landstævnedagene. At inden landstævnet, der kan man komme tre dage i Ollerup, så man på den måde får en hel uge, hvor man er til landstævnet. Og så er der altså underholdning og sang og musik og aktiviteter. Og jeg skal lige huske at sige, at det er jo ikke sådan en konkurrent til DGI's landstævne, fordi det er jo også i DGI-format det her, men det er en mulighed for, hvis man gerne vil gøre det til en lille ferie faktisk, og komme i god tid, og så også være sådan helt varmet op til, når landstævne går i gang. Ja, og det er klart, og dermed er det jo også seniorgruppen, og nu skal jeg ikke nærmere definere, hvornår man er senior, det skal man selv afgøre, men det er jo den modne eller den voksne gruppe, man henvender sig til, dem der har mulighed for det, og dem der ønsker at sige, jeg tager en hel uge. Og hvad er det så, de kommer til at opleve i Ollerup i aktivitetsdagene ude for seniorerne? Jamen, for det første, så skal de jo være aktive, og de skal opleve samværet, og de skal opleve fællesskabet. Måske er der nogen, de kender, der kan være nogen, der har gået på efterskole sammen, eller har gået på højskole sammen, eller uddannet sig sammen, eller de kender hinanden i nogen sammenhæng. Men det er ikke det, der er nødvendigt for at deltage. Man kan deltage i forskellige aktiviteter, og så er der sang og musik og foredrag og underholdning, sådan at det bliver tre virkelig aktive dage. Og jeg ved faktisk, at normalt så er vores modtagere, vores lyttere, de er jo på Sydfyn, men når vi lige taler landstævne, så er der jo altså mange rundt omkring hele Danmark, der ser det her. Og det her, det er jo også en invitation til at komme og smage på Sydfyn, inden landstævnet for alvor går i gang, ikke? Absolut. Selve landstævnedagene, de vil jo være meget aktive. Og det vil sige, når man er til landstævne, vil man ofte ikke opleve egnen.
Her er der altså muligheder for at komme på ture, man kan opleve historiske steder, kulturelle tilbud, man kan komme ud og opleve egnen, så man kan virkelig smage på Sydfyn. Og man kan få det stort set lige, som man vil have det. Altså når vi taler om indkvartering, det skal vi tale lidt mere om et øjeblik. Først er der lige god morgenmusik fra Little Mix. Her til morgen handler det om landstævnet med 121 dage tilbage til årtidets største begivenhed på Sydfyn. Ja, der varmer vi altså op. Og her til morgen faktisk til, kan man sige, pre-party. Det starter nemlig nogle dage før landstævnet går i gang der om torsdagen. Det er allerede fra mandag ude i Aalrup, der er gang i Aalrup-dagene. Og det er jo fortrinsvis henvendt mod seniorer, men som du sagde, altså det er jo op til en selv, hvis man har lyst til de aktiviserer sig på programmet, og man har det fint med, at det er en masse andre seniorer, der er der, så er man velkommen. Ja. Men hvis man ikke lige bor rundt om hjørnet, så skal man jo også have et sted at putte sove på et tidspunkt. Det er korrekt. Og der kan man vælge. Man kan for så vidt bo hjemme eller selv finde en eller anden løsning, hvor man vil overnatte. Der er også muligheden for at campere. Det kan være medbringt telt eller campingvogn eller mobile home. Eller man kan få et klasselokale at sove i. Og endelig er der luksusmuligheden til sidst. Det er, at man får en seng at sove i på en af skolerne i Aalrup. Jeg tænker, den er der nok mange, der vil, tror du, ikke? Jo, jeg tror, i seniorgruppen, der vil langt den største del have lyst til at have en seng. Men omvendt findes der også en del i den gruppe, der har en campingvogn eller en mobile home, og der kan man jo for så vidt bo lige så godt. Og du kan se meget mere om priser og tilmeldinger og hvordan det hele fungerer inde på DGI's landstævne side. Og så, jeg har jo aldrig været til landstævne før, jeg glæder mig helt vildt, ikke? Jeg har hørt mange sige, at landstævnet i Svendborg var noget helt specielt. Nu hører jeg dig sige det igen også, da musikken kørte, det der med, at folk snakker om landstævnet 94 som landstævnet. Tør vi gøre for os forhåbninger om, at det bliver det samme igen til sommer? Det mener jeg absolut. Vi var jo i 1994 velsignet med et fantastisk vejr i de dage, hvor landstævnen var. Det kan vi jo håbe, at det også lykkes denne gang. Men det blev stort. Der blev mange deltagere. Og mange, både i DGI-kredse, men også rundt om i andre kredse i landet, kalder jo stadigvæk 1994 landstævnen i Svendborg for landstævnet. Det var simpelthen fantastisk godt. Det står for mange som noget helt særligt. På denne årets første forårsdag, Uffe, du er jo kendt for at virkelig kunne udrette mirakler. Jeg ved godt, du ikke vil tage på dig og sove for vejret, men hvis vi nu i fællesskab beder til vejrguderne, så tænker jeg, så kan det måske være, det nytter, fordi det er vel også rigtig vigtigt for landstævnet, det her med, at det ikke bare bliver sjaskregn hele tiden, ikke? Ja, fordi meget af det foregår jo udendørs, og alle de ting, der sker om aftenen, man kan jo ikke have så mange tusind mennesker indendørs. Så en dejlig sommeraften, og der er musik, og der er fest i gaden, det ved vi jo alle sammen. Det er en fornøjelse. Jeg ved, at du sidste, der var landstævne, var rigtig travl med at koordinere og planlægge. Får du lidt tid, tror du selv, det, at komme ud og opleve og nyde landstævnet lidt mere i år? Ja, det håber jeg, gør. Jeg har ikke den opgave denne gang med at koordinere med de frivillige hjælpere, men jeg har en opgave i forbindelse med dagen i Aalrup, og det vil jeg komme til at nyde. Og du kan altså se meget mere om Aalrup-dagene og indkvarteringsmuligheder, og det hele det er inde på DGI's landstævne side, der er meget mere der. Uffe, tusind tak, fordi du kom, og så held og lykke både med dine egne projekter og med Aalrup-dagene til sommer. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.